dangerous, you know, but I live for that. I wouldn't wish that on anybody. Yeah. I wouldn't want him to fall, but I do it all the day. Right, I want to be there. Daniel fortæller også det her med den kriminalitetsbillede, der i USA med skydevåben, det kan man altså også godt opleve i nationalparken. Det er også årsagen til, at de både er bevæbnet og bærer sig usikker vest. Kriminelle stopper ikke ved grænsen til nationalparken. De fortsætter jo for at komme væk, og måske gerne ind i et øget område, som nationalpark kan være. Thank you, Daniel. I've been enjoying the national trip to show us around. Very interesting. My pleasure. It's good to meet you. Thank you. Thank you, Daniel. Appreciate you. Sure. Thank you. Yeah, appreciate it. Okay. Take care.